Her står vi så ved en af fortets 450 mm kanoner. Det er gammelt tysk krigsmateriel fra 2. verdenskrig, der er blevet genbrugt, og som nu indgår i fortets bevæbning, da det åbner i september 1953. Kanonerne kan skyde helt over på Lollands kyst og er derfor i stand til at lukke for hele gennemsejlingen ud for fortet. Målet med kanonerne er, at de skal kunne holde eventuelle minestrygere væk, sådan så de minefelter, som bliver lagt ud for Langeland, at de kan bevares intakte. Fra perioden 53 til 62 er der jævnligt øvelsesskydninger på området, men så begynder de lokale husmænd at klage, faktisk i efteråret 62, mens Cubakrisen den er under udvikling, så sender husmændene, de radikale husmænd her i området, de sender en klage til den danske forsvarsminister, og det fører til noget lidt specielt, lad os bare sige det sådan. Det, som klagen til den danske forsvarsminister endte med, var, at der blev opstillet 2 nye kanoner på Langeland. Udover de 4, som befandt sig op på Langelandsfortet, som faktisk er lige 1000 meter den vej, så blev der opsat 2 strandkanoner, blev de kaldt for. En lige her, hvor vi står nu, og en længere sydpå. Vi snakker nogle få 100 meter den vej. De kom til at udgøre stedet, hvorfra al øvelsesskydning fremover skulle foretages fra. Det var meget praktisk, for lidt et par 100 meter nord for her, der har man marineudkigsstation Føllesbjerg, og på dens område havde fortet en operationsbunker, en artillericentral, hvorfra man kunne lede skydningen med kanonerne. Men det korte og det lange var, at den klage, som de radikale husmænd havde indgivet til forsvarsministeren, havde faktisk ført til en oprustning på Langeland. Fra at have haft 4 150 mm kanoner, stod der lige pludselig 650 mm kanoner. Og det er vist nok et af de mest militariserede områder, hvis man kan sige det sådan, under den kolde krig på den måde, med så store kanoner på så lille et område. Kanonerne er faktisk aktive helt op i 90'erne og bliver brugt blandt andet i forbindelse med en mønstringsøvelse i 1991, hvor der bliver lavet skydninger ud over Storebælt. Hvad vil det?